Ingen elever. Der er ikke dukset. Klokken lidt over 8. Selvfølgelig. Godmorgen. Godmorgen. Så er det klokken 8:07, og vi starter lige med at finde vores pladser. Thomas, jeg har et spørgsmål. Ja, igen Signe. Hvor er Nana egentlig henne? Ja, hvor er den egentlig? Undskyld, jeg kom for sent. God formiddag, Baran. Godt. 9. C. 9. C. I må gerne pakke sammen og gøre klar til tipause. Ej, Pia, jeg skal lige fortælle jer noget. Okay, jeg finder jer sammen med mig. Det var... Knipper for lidt, snakker for meget, knipper for... Så hvis det ikke sådan lige helt... Altså, bier. Okay, Jens. Du skal op. Godt. Frikvarter er slut. Find jeres pladser. Godt, så vi har altså A plus B på den ene side, og A plus B på den anden side. Så når vi har A plus B i anden, hvad giver det så herover? Der må sgu da være bare en af jer, som har forstået det her. Ja, svaret er A plus B i anden plus 2AB. Tak, Nico. Den er jeg ikke lige parat på. 200 IQ. Nothing can stop me, I'm all the way up. Godt, I må gerne pakke sammen og holde spisepause. Det er rigtig godt ud. Det er bare fordi, jeg vil godt lige snakke lidt om det der. Det er historieaflevering. Det er bare fordi, at jeg ved ikke helt, om jeg får den lavet til tiden, den der historieaflevering. Er det ikke okay? Det er okay. Ja, jeg har måske ikke. Skal du have kroner? 7 kroner, for der er 10 kroner. I don't know what you heard about me. Tak for det, Alex.